Som projektleder kunne jeg rigtig godt tænke mig en projektchef, som er engageret i Energy Innovation Clusters vision, men samtidig pragmatisk, når det kommer til projekterne. Jeg tror, det er vigtigt, at en projektchef kan navigere i alle de idéer, vi har som projektleder, og så konkretisere det ind til vores projektportefølje.